hævn. Mit blod vil flyde, og mange skal følge mig i døden. For godt 10 dage siden blev en kvinde dræbt under ret specielle omstændigheder. Du er vores justitsminister. A country under attack. Vi er nødt til at beskytte os selv. Tænk på London og Madrid. Så er det som om, der er et eller andet, I ikke har fundet, eller der... But what if the enemy is not on the outside, Vores mand, han har et alibi for et tidspunkt. but on the inside? Hvad er det? Vi tager ideen. Der er grund til at tro, der findes afgørende spor på området. Værsgo, han dommerkendelse. Vi er nødt til at have så meget selvjustits, at vi tør undersøge det her til bunds. What if democracy itself is at stake? Det ser ud til, at statsministeren har en hemmelighed i udlandet. Nominated for 2 Emmys. A human drama in times of global conflict. Når folk bliver slået ihjel, så betyder det noget. Hvad fanden er der galt med dig? A political panorama of vast dimensions. Du har et ansvar for helvede. The Killing, Season 2. Distributed by ZDF Enterprises.